Så skal vi i tv, så skal håret lige sidde oven her. Ja. Yeah. God dag. Velkommen til Mopo TV. Jeg er Torn Olsen. Udover at jeg laver videolog, så er jeg også socialdemokrat, og jeg er S-medlem. Og jeg vil da gerne lige give en kommentar. I dag har boligminister, det er ham her på fotoet her. Det er Danmark, jeg er ikke klar, men Danmark har faktisk en boligminister. Og den lille lave mand, det er vores statsminister, det er Frank Jensen. Og det er jo erhvervsminister, og jeg kan ikke huske, han hedder Jarlov, jeg kan ikke huske hans fornavn. Ja. Regeringen har fremlagt planer om, at der skal bygges en masse nye boliger ude på Lynetteholmen. Og der er lige stiftet et nyt selskab, som skulle være 50% ejet af staten og 50% af kommunen. Ja, der skulle være planer for op mod 5.000 almennyttige boliger. Og byggeriet skulle først gå i gang år 2035. Jeg vil da sige som socialdemokrat, at den plan løser ikke noget som helst boligproblemer. At der om 25-30 år kommer måske 5.000 teoretisk. Ja, hvad skulle det hjælpe, at der muligvis kommer 5.000 almene lejeboliger omkring 2050? Vi er 2018 nu, og der er lang tid til år 2050. Og det er allerede, der mangler 10.000 vis af almindelige lejeboliger allerede. Og ja, der skal bygges omkring 100.000 nye almindelige lejeboliger, hvis det så overhovedet bare dækker op til det behov, der bare de næste 10 år. Så en eller anden fremtidsplan med at bygge sølle 5.000 boliger i omkring 2050, som måske ikke kommer, eller måske ikke kommer. Og hvis de almennyttige boliger, hvis de skal lejes ud gennem DRB i København, KAB, AKB, Lejerbo og alle de andre selskaber, så kan jeg lige oplyse jer om, at der er ventetider på over mellem 20 og 30 år i København. Og de nye almene boliger, det er altså ikke 5.000 boliger, der kommer dumt ned fra himlen. Det er 5.000 boliger, hvor der er 30 års ventetid også. Og i 2050, jamen, så mangler der måske ikke bare 100.000 almindelige boliger, der mangler måske 200.000 i hovedstadsområdet. Så den plan VLK-regeringen har fremlagt, det er bare en ren lobbyplan for byggeriet i Danmark. Det er mere privat byggeri, der er mere spekulationsbyggeri, der er mere forkromede kontorpaladser i København, som er klistret til. Ja, som vi ser i Nordhavn nu, er klistret til med prestigebyggeri og kontorpaladser og ikke plads til almindelige mennesker kan bo der. Og sådan vil det nye Lynetteholm også blive. Det vil blive sådan en forkromet bydel med omkring 2050, så de lejligheder koster 10-15-20 millioner. Det bliver ikke boliger for almindelige mennesker kan købe for almindelige penge, som har politibetjent, lærer og socialrådgiver og sygeplejersker. Folk med almindelig mellemlang uddannelse har en løn måske på 30.000 om måneden, har ikke adgang til at købe nogle boliger til hverken 5 eller 10 millioner eller 15 millioner. Jamen jeg foreslår en helt anden løsning på det. Der skal bygges rigtig mange nye almene boliger, og jeg vil simpelthen foreslå en statslig fond. Jeg foreslår, at der oprettes en statslig almene fond, hvor, som skal på finansloven. Og så skal vi bruge statsgarantimodellen, som vi bruger til vores store infrastrukturprojekter i Danmark, til at bygge store infrastruktur som broer og ja, alle mulige store infrastrukturprojekter. Vi bruger statsgarantimodellen også til at bygge, ja, skal vi sige, 200.000 nye almene boliger. Og jeg vil skyde på, skal vi sige, 2 millioner per bolig. Har vist, ja, det er cirka 500 milliarder kroner, der skal bruges.
Ja, jeg vil skyde på koste ca. 250 milliarder og bygge 100.000 almindelige boliger med byggegrunde og alt muligt, ca. 200-2,5 millioner per bolig. Så det er rigtig mange 100 millioner, 100 milliarder skal skaffes. Og til det skal der laves en statslig almene boligfond, som vi kan kalde Statens Almene Boligfond. Og den fond skal på finansloven, og ja, der skal skaffes nogle 100 milliarder til det kan bygges for. Og der skal også være boliger i fremtiden i Danmark til almindelige mennesker med almindelige indkomster. Vi har ikke brug for os de her prestigeprojekter, som lover guld og grønne skove til almindelige mennesker. Det er ikke nogen boliger for almindelige mennesker, og det der projekt er jo simpelthen bare bliver et rent spekulationsprojekt for store selskaber, der bare skal ud og lave nogle hurtige penge. Ja, og så kommer der 25% af boliger. Hvis der bliver bygget 20.000 boliger, teoretisk vil der komme 5.000 boliger. Men de teoretisk mulige 5.000 boliger, som vil dukke op måske eller måske ikke omkring 2050, det vil være boliger, som er en meget, meget lang ventelist på, måske på 30 år. Det er ikke boliger, nogen som helst mennesker får adgang til. Fordi hvis de skal udlejes igennem de almindelige almene boligselskaber, så er ikke København. Ja, så har vi en endeløs lang venteliste i forvejen, og de boliger, der vil komme, de mennesker, der står på de ventelister, vil få adgang til de boliger før end alle mulige andre. Så det er ikke nogen ekstra boliger. Der bliver selvfølgelig nogle ekstra boliger. Ja, det er en uambitiøs plan. Vi kan se, der er noget kort her. Ja, der er Lynettegrunden her. Ja, men hvorfor så ikke bare, hvorfor så kun det område her? Hvorfor ikke bygge videre ud her? Hvorfor ikke lave et helt havneløb, langt havneløb her? Her kan du bare fortsætte ud her og dæmme området endnu mere af og lave det større. Lad dig endelig nå hver gang, der lader os da få et kæmpe område her. Ja, jeg forestiller, at jeg kunne lave et langt havneløb her og udvide simpelthen med en mere finger. Ja, men jeg synes selvfølgelig skal der bygges nye boliger i København. Og der skal selvfølgelig også bygges private boliger. Der skal selvfølgelig også bygges erhverv. Der skal bygges kontorer og alt muligt andet. Så men for først og fremmest skal København, det skal være en by for hele Danmark og en by for hele befolkningen. Det skal ikke være en by for de super rige, som der er i London, Paris og New York og Hongkong, hvor en lille åndssvag lejlighed kan koste 50 millioner kroner eller sådan noget helt godnat. Ja, det løser overhovedet ikke noget, og for øvrigt så kender vi godt den lille regerings holdning til almene boliger. Den lille mand her, som er vores statsminister, har lavet en ghettoplan, der vil nedrive tusindvis af vores almene boliger i Danmark. Og ham der med skægget, det er vores boligminister, Ole Birk fra Liberal Alliance, som overhovedet ikke er glad for den idé med almene boliger, og der ikke nogen skal tjene penge. Og ham der er fra Venstre, ham der Jarlov er fra Konservative, han er vist heller ikke så glad for vores almene boliger. Jamen, så har vi Frank Jensen fra mit parti, Socialdemokratiet, ja. Jeg vil så foreslå S-gruppen, mit parti, Socialdemokratiet, vores folketingsgruppe. Jeg vil simpelthen foreslå vores folketingsgruppe, I må simpelthen spille ud med et ordentligt boligforslag, hvor det er ikke bare sølle 5.000, det er jo simpelthen at gøre grin med den desperate boligsituation, vi har bare i hovedstadsområdet, og spille ud med sølle 5.000 boliger omkring måske 2050 eller 2070. Ja, det er simpelthen at gøre grin med folk, og jeg synes simpelthen, at folketingsgruppen skal stemme nej til den plan, som den foreligger nu. Fordi antallet af de boliger, det er altså for lavt, og der skal simpelthen lave en national handleplan med et helt andet nummer at anmelde boliger. Vi er oppe, vi snakker om 100.000 boliger, og det er ikke om 2050, nej, det skal være om 10 år og om 20 år. Der mangler allerede akut måske 100.000 boliger i vores
i Storkøbenhavnsområdet. Så det duer simpelthen ikke, at vi har en regering og politikere, som er så verdensfjerne, ikke? De simpelthen laver lobby for dansk byggeri. De er ikke ude for at lave boliger til almindelige mennesker. Jamen, de er simpelthen for at lave lobbyarbejde for dansk industri og dansk byggeri. Det kan jeg jo se, ja. Det er min kommentar. Øresund mellem Refshaleøen og Nordhavn. Vi har forløbig valgt at kalde den Lynetteholm. Ja, fuldkommen uambitiøs plan. For få boliger og for lille, for lang tidsramme, og det er rent spekulationsprojekt fra VRK-regeringen. Ja, simpelthen folketingsgruppe, I må komme op i omdrejninger. I må få fremkomme med et forslag om en ordentlig boligplan. Jeg er for øvrigt som S-medlem, og jeg er super skuffet over jer i S-gruppen. I kunne finde på at lægge vores S-mandater til sådan en dårlig VLK-ghettoplan. Ja, Socialdemokratiet står ikke for en politik, hvor vi nedriver vores almindelige boliger. Nej, vi står for en politik, hvor vi bygger almindelige boliger. Nu har vi kæmpet for i årtier for at lave almindelige boliger til almindelige lønmodtagere. Så skal vi altså ikke begynde at føre en politik og begynde at rive alle vores almindelige boliger ned. Det er en forkert politik, og det er jeg rigtig ked for og ked af, at S-gruppen, vores socialdemokratiske folketingsgruppe, har simpelthen valgt at bruge deres mandater til at nedrive tusindvis af boliger. Der skal bygges flere almindelige boliger, der skal ikke rives ned. Der er ikke noget galt med de boliger i de store almindelige boligområder, som er blevet udkaldt til såkaldte ghettoer. Ja, det er menneskerne, der bor der, som skal opkvalificere. De skal have noget arbejde, og de skal flyttes rundt. Der er ikke noget byggeteknisk galt med selve de boliger. Og det synes jeg skal tage at holde fingrene væk fra de boliger. De få almindelige boliger, vi har, skal tage at holde fingrene væk fra dem. Og det er mit parti, Socialdemokratiet, været med til at stjæle 12 milliarder kroner fra Landsbyggefonden, som er penge, som er indbetalt for os fattige lejere. Til renovering af vores almindelige boliger. Jeg synes også, at det er en helt forkert politik, og jeg synes, at vores folketingsgruppe i Socialdemokratiet skal skamme sig, at de har lagt mandater til at stjæle 12 milliarder fra Landsbyggefonden af lejernes penge. Det skulle I skamme jer over, og det er ikke socialdemokratisk politik at stjæle penge fra fattige lejere. Det har aldrig været socialdemokratisk politik. Og det er meget uforstående overfor, at Socialdemokratiet var med til at lægge mandater til det. Ja, så er vi i gang her nu. Og vi kan blive, jeg så en anden artikel her, at fantastisk dag, politikere roser nyt gigaprojekt. Ja, den der artikel har jeg ikke læst. Men ved du hvad? Det er altså ikke nogen fantastisk dag. Ja, det er en fantastisk dag for dansk byggeri og spekulationsfirma og dansk industri, som nu skal ud og score flere milliarder kroner i fortjeneste på mere dyrt spekulationsbyggeri og mere kontorpaladser, mere alle mulige mærkelige selskaber, der skal til at bygge. Ja, det bliver ikke boliger til almindelige, det bliver ikke boliger til dig, det bliver ikke boliger til mig. Det bliver ikke boliger til almindelige mennesker. Det bliver boliger til superrige, som jeg ved ikke, hvad en treværelses lejlighed koster i København i 2060. Det ved jeg ikke, om den koster 15 millioner kroner eller sådan noget helt godnat. Nej, det bliver boliger til superrige. Og superrige, ja, det er nu en lang kommentar her. Ja, men hvad skal vi så gøre? Hvordan skal vi så skaffe de boliger, når nu Socialdemokrat John Olsen mig, jeg vil ikke være med til, at der skal bygges noget fantasiprojekter. Ja. Som jeg foreslog før, så skal der simpelthen laves en folketing, skal simpelthen vores Socialdemokratiet skal foreslå, at der skal lave en statslig almindelig boligfond, og den skal på finansloven, og der skal skaffes en masse 100 milliarder, og det skal bruge vores
statsgarantimodellen med som finansiering, det vil sige, at staten går simpelthen ind og garanterer 100% for byggesummen i de nye almindelige boliger, og så vi kan få bygget 10.000 af nye boliger. Så det er udgiftneutralt for alle danske kommuner. De skal ikke have nogen udgifter ved, at dem, der vælger politisk, at de godt vil anmelde boliger, de skal ikke straffes økonomisk. Så vi skal have en 100% finansiering. Ja, nu er denne video været lang nok, og nu vil jeg uploade den. Og kort.